Sådan. Selvfølgelig skal vi have natmad. Ja, og øl. Ja. Ja. Man bliver sulten af al den musik. Ja, og tørstig. Ja. Ja. Det er også kedeligt, at frøken Mortensen er gået i seng. Ja. Nå, kom nu her. Hvad nu? Du skal have et forklæde for, Nå, ja. og du ikke griser. Sådan. Og så skal vi se, om frøken Mortensen har efterladt os nogle råstoffer. Ja, og brændevin. Hvad? Brændevin, siger jeg. Brændevin, ja. Ja. Nå, her er kalorius. Og det er julepjatte, alle der kom. Jutte, sølv, jutte, pjatte. Ja, hvad er det? Den vil ikke. Nå, vi prøver den her. Her. Men hvad er det? Den vil hen. Her, hvad er det? Hvad fanden? Det er hende Mortensen, der ligger lukket af på hovedhanden. Sådan. Ja. Lad os så forsøge. Ja, nu kan den. Ja. Nu skal vi se, hvad Mortensen har gemt til os. Hvad siger du til spejlæg i Madeira-sus? Ja. Skal de være blødkogte, så skal de have 12 minutter. Sludder 6. 6 minutter. Så bliver de jo hårdkogte. 12 minutter. 6 minutter, siger jeg, så er de blødkogte. Koger du i koldt vand? Jeg kunne koge det i koldt vand. Sig mig, vil du gøre narme? Så. Nu skal vi have smør på panden. Ja. Har du smørmærker? Ja, masser. Sikke små æggene er. Jeg tror, hønsene mangler hormoner. Ja, gud, de mormoner. Det er så godt af alle høns. Forresten, sådan høns, de kan være lumske. Jo færre æg de lægger, jo mere får de for den. Ja. Er det ikke underligt, at man siger, at en mand er fuld som en høne? Høns drikker der aldrig andet end vand. Nej. Nej. Men tænk det så, sådan et ganske lille bitte korn kan gå hen og blive til et æg. Bare fordi det går igennem en høne. Ja. Eller sådan et æg, der kan blive til en æggekage, fordi det går igennem frøken Mortensen. Du, herr Solberg, skal vi ikke hellere lave pandekager? Pandekager? Ja. Der sagde du endelig noget. Ja. Så skal vi have mel. Ja, og et fad. Ja. Her er mel. Og her er fad. Ja, nu skal jeg... Se nu her. Så menneske. Se nu. Ja, se nu. Ja. Mel i. Mel i. Og så mælk i. Ja, og solberg. Ja. Ja, sådan oplagt. Ja. Og der skal også øl i. Ja. Ja, for det er sprøder. Ja. Og det skal være pilsner. Ja. Det er sirup. Det er godt. Også i. Det er godt. Jeg skal sirup til pandekager. Ja. Og så skal der øl. Ja. Der skal øl i. Ja. For jeg skal sige det. Det er sprøder. Ja. Også. Også, ja. Det er godt. Det er godt. Har du ikke en ske? Skal I bruge fingrene? Det er jo dig. Ja, gud og mig. Ja, gud ej. Det er dig. Nå, der, ja. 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 Nå. Ja. Hov, vi har glemt noget. Hvad er det? Der skal æg i. Æg? Ja. Æg? Ja, står der. Sådan, ja. Her er æg. Slå det ud på panden. Om forladelse. Ja. Så, jamen nu ser du, nu skal der... Der skal mere sirup i. Ja, det er godt. Så skal det dejes. Ja. Så. Se dernede med. Sådan. Og så skal det her. Sådan. Flyt nu de flasker. Ja. Flyt de flasker, min ven. Så skal det... Tag det med, det er dit. Ja. Sådan. Sådan. Og så... Jamen, den skal være rund. Hvordan får vi den rund? Det ordner jeg. Det er godt. Sådan. Sådan. Hov. Jeg bliver så døsig. Ja.
Jeg er tørstig. Skal vi ikke have en pilsner? Jo. Ja, så tager vi en pilsner. Vi drikker efter recepten. Man tager et ølglas og hælder pilsneren op i den og hæver den forsigtigt op og hælder den i halsen. Det er det, jeg altid har sagt. Søvnløshed, det er det bedste middel mod pils. God aften. Nå, her ligger I og gasser jer. Hvem er det for noget? I har for meget blus på. Hør, nu kommer den dejlige andante. Nej, det er Bob. Bob? Bob? Hvor har du været, Bob? Jeg var ude og lave et kup. Hvem sagde så?